Hej og velkommen til Så er det nu for Johnny Brian. En masse toningsfilm. Man kan også godt bruge dem på sine vinduer derhjemme i boligen, sådan lige for at der er nogle spejlfolier her, som sørger for at holde blikket ude og varmen ude, hvis det er det, man vil. Men en masse folier. Kig med på auktionen. Der er altså rigtig mange forskellige slags. Ha' en rigtig god dag. Hej hej.